Det er mig, jeg hedder Ayoe Jelka, og velkommen til en videodagbog. Nu skal jeg spille en af sangene fra min kommende plade. Og jeg skal spille det, der er ved at blive til en af sangene. Og det, der er ved at blive min kommende plade. Så den er nemlig ikke helt færdig nu, og jeg har endnu ikke fået det på et navn. Men den drejer sig om en pige, som er rigtig glad for en. Og hver gang, hun ser ham, så bliver hun tavs. Og på trods af det, vil hun vildt gerne se ham hele tiden. Selvom hun mangler ord. Så har jeg også lavet hele handlingen. Og den lyder den her. På pladen kommer den med forspil. Her kommer den lige på. A lot of things can happen in between A and C. Yet I'm seeking phrases in my own vocabulary. Words may seem poor, but my intentions are rich. A lot of things should happen in between. I'm trying to think.